Jeg hedder Nina Winther, og jeg er oliemaler. Jeg har altid interesseret mig for kunst, lige siden jeg var helt lille og tegnede rigtig meget som barn. Og jeg har altid vidst, at jeg skulle være maler. Lige i øjeblikket, der lever jeg mest af at male bestillinger, og så lever jeg også af at undervise i maleri og tegning inde på Kunstmuseum Brands og hjemme hos mig selv. Jeg har taget min uddannelse i Barcelona på et kunstakademi dernede, som er sådan et klassisk, realistisk kunstakademi. Det vil sige, at jeg er uddannet oliemaler inden for realisme. Det er meget specifikt og nicheagtigt. Kunst for mig er noget, der vækker genklang hos den, der oplever det. Og det er også noget, der er skabt til det formål. Det, der kendetegner min kunst, er, at den er funderet i teknik. Og jeg er meget optaget af at det her med det gode håndværk. Altså det med virkelig at kunne tegne og mestre de her materialer. Det, der kendetegner min kunst, er også den her lidt gammeldags vibe. Jeg har gået på en skole, hvor jeg har lært en masse teknikker fra renæssancen og 1800-tallet.